Velkommen til Danmarks Nationale Hestesportcenter. Rammen er den smukke herregård Vilhelmsborg, syd for Aarhus. Vi kender dens historie 500 år tilbage i tiden. Nu følger en beretning om de vigtigste begivenheder. Ikke blot om baroner og herremænd, men også om jævne borgere og bønder, deres heste og ponies. Cirka 400 heste og 500 hestevenner vil nu tolke Vilhelmsborgs og Danmarks historie. Men først, formanden for foreningen Vilhelmsborg, Bent Nergård, ved receptionen lige før gallashowet begyndte. Herr borgmester, mine damer og herrer, på foreningen Vilhelmsborgs vegne er det mig en stor glæde og ære at byde dem rigtig hjertelig velkommen til indvielsen af det nationale hestesportcenter Vilhelmsborg. For dansk hestesport og hesteavl er drømmen om et fælles samlingssted blevet opfyldt. Vilhelmsborg-modellen er unik, ja, for det ganske Europa. For her bringer vi avlere, ryttere, kuske, ledere og instruktører sammen, både hvad angår uddannelse, træning og arrangementer. Vilhelmsborg er skabt i samarbejdesånd. Ingen har fået alle ønsker opfyldt, men alle har fået og vil få glæde af dette samarbejde. Opbygningen af Vilhelmsborg havde ikke været mulig uden en massiv folkelig, politisk og økonomisk opbakning. I indvielsen af Vilhelmsborg deltager over 400 heste, alle opstaldet, her på stedet og på nogle enkelte omliggende gårde. Der deltager ca. 550 medhjælpere og aktører, alle frivillige og ubetalte. Opgaven har været at vise Vilhelmsborgs alsidighed og historie. Tak til alle for den kæmpe indsats, der udføres. Jeg er overbevist om, herre borgmester, mine damer og herrer, at aftenens program vil dokumentere dette. Endnu en gang byder jeg dem rigtig hjertelig velkommen til indvielsen af Vilhelmsborg. Tak. Så vil vi se, at de samlede studenterpenge i Aarhus. Vilhelmsborgs protektor, hans kongelige højhed, prins Henrik, ankommer til opvisningshallen den 1. juni 1991. Thank you.
Detektor er du velkommen. Historien kan begynde. Velborgne prins i Dannevang, vi hylder dem i verseklang. Med tak, at de os gæste vil ved denne fest i leg og spil. Jeg er stedets ånd og muse, og har haft altid her til huse. Gammel er jeg i dette slot, men se, jeg er dog stadig flot. Livet mit var det, der rummer. Kampe, lege, glæde, kummer. Mest det handlede om mand og hest. I arbejde, strid, men også i fest. Bered jeg på fra 1500 til i dag, at skue her i fyret lag. Herremand og tyende til hest med livet dystende. De her vi nu berette vil, med hest og mand i skuespil. Livet her på borgen og nye tider fra i morgen. Der findes kun få beretninger fra middelalderen. Men vi ved, at i 1486 samler en væbner med navn Orm sig en sædegård netop på dette sted, og navnet er Skumstrup. Da vi ved så lidt, lader vi blot fantasien råde. En fribonde kommer rejsende. Han og datteren Margrethe med følge skal til byen Aros ved åens munding, blot 1,5 mil nord herfor. De når ikke frem før natten, og de må slå lejr ved Giber Å midt i den store skov. Røvere og stimænd overfalder de vejfarende. Væbner Orm, herren til Skumstrup, er lykkeligvis på jagt. Han hører råb og tummel. Orm og hans tapre ryttere kommer til undsætning, og kampen bliver kort. Væbner Orm forelsker sig straks i Margrethe. Han anholder faren om hendes hånd, men Margrethe er afvisende. Væbner Orm forsøger sig med guld og med sølv, men Margrethe afslår. Så prøver Væbner Orm med fine klæder, men er til afslag. Endelig bringer Orm sit bedste eje, den prægtige ganger, som har boret ham som vinden. Og da giver Margrethe sit hjerte til Væbner Orm. Og siden levede de lykkeligt til deres dages ende på sædegården Skumstrup med alle deres børn og heste, nøjagtigt som i et rigtigt eventyr. Til det er ganske vist. Vi rykker 100 år frem til år 1600.
Danmark er forarmet efter religionskrigene. Først var der Grevens Fejde, siden Skipper Clemens bondeoprør og endelig reformationen. På Skumstrup er ejeren Joost Ulfeldt netop død. Men hans enke, Anne Kostatter, fører sammen med deres fire døtre, ikke alene Skumstrup, men også Musgård og Malling Østergård, videre. Livet går sin stille gang med arbejde og afstraffelse. Christian den 4. bliver konge. Optimismen og virkelysten vender tilbage. Alt under fred og ro, men ude lurer farerne. Christian den 4. har erklæret krig over Sverige, Nederlandene og Habsburgerne. Det drejer sig om magten over Østersøen. Vi er nu i 1626, og vi har tabt det afgørende slag. Her fører Wallenstein og rykker op i Jylland. Hans tropper følger efter, hærgende og plyndrende. Vi taber krigen. 14 år efter udbryder endnu en krig, som vi også taber. Christian den 4. dør. Frederik den 3. erklærer atter Sverige i krig, nu i 1657. Karl den 10. besætter Jylland og Fyn, og han går over isen mod København. Taber for tredje gang, og vi må afstå Skåne, Halland, Blekinge og Bornholm. To personer, begge med tilknytning til Skumstrup, er med. Den ene er født her, og han er kongernes rådgiver ved alle tre fredsforhandlinger. Det er Mogens Friis. Den anden har finansieret krigen. Det er Gabriel Marcelis i Amsterdam. Her er hans ene søn, Konstantin. Frederik den 3. kommer på besøg. Han og Danmark er på fallittens rand. Og kongen er tynget af bekymringer. Han ledsages at mere muntert følge. Det er nemlig Marcelis' rytter. Da vi ikke kunne betale udlandsgælden, har vi tvunget Marcelis til at overtage store besiddelser, blandt andet syd for Aarhus. Gabriel sender sine sønner til Skumstrup. Konstantin på 17 og Vilhelm på 19 skal overtage godserne. Ja.
Mogens Friis modtager Danmarks konge, Hans Majestæt Frederik den 3. Majestæten er fulgt af Konstantin og Wilhelm Marcellis med følge. Wilhelm adles af Frederik den 3. som tak for familiens tjenester. Wilhelm og Mogens bytter skøder. Mogens samler sine besiddelser til Frijsenborg. Wilhelm tager navn Wilhelm Marcellis, baron Gyldenkrone. Skumstrup bliver til Wilhelmsborg. Til ære for Frederik den 3. opfører Konstantin og Wilhelm med deres følge en karuselridning. En træfigur er udklædt som tyrk. Den skal rammes med lanser. For så drejer den rundt, og bolde kan let ramme rytteren til stor spas for tilskueren. Med lanse fanges ophængte ringe. Det er i sandhed en kongelig og en folkelig fornøjelse. Vi tager afsked med de fornemme gæster. Wilhelm og Konstantin bliver i Danmark. Wilhelm dør 19 år senere, kun 38 år gammel. Men hans efterkommere bliver på Wilhelmsborg de næste 260 år. Senere, i 1783. Vi er på vej til parken på Mosgård, Gyldenkrones besiddelse. Wilhelms oldebarn, Christian Frederik Gyldenkrone, overtog baroniet, da han kun var 12 år gammel. Nu er han 42, og i sin velmagt tronende øverst på Køge. Gyldenkrone har været gesandt i Stockholm, og hos Ludvig den 15. i Versailles. Nu er han stiftamtmand over Aarhus. Han har netop bygget en ny, strålende hovedbygning. Ikke på Wilhelmsborg, næge på Mosgård, men af materialer fra det nu nedrevne Skumstrup. Den var ikke længere en verdensmand værdig. Gyldenkrone diverterer sine gæster og de lokale bønder med en hesteballet. Gyldenkrone sendes året efter til Wien. Han dør få år efter, kun 47 år gammel. Ingen aner, at han da er fallit.
En søndag i juni 1853. Godt folk skal ud i Fløjstrupskovene. Selveste H.C. Andersen er på besøg hos Gyldenkronen i den nybyggede hovedbygning, den nuværende. For 29 år siden rykkede en da 29-årig Gyldenkronen ind på Vilhelmsborg i et beskedent bindingsværkshus under nøjsomme forhold. Nu er han 58 og har selv tøjlerne godt i hænderne. Ove Christian Ludvig Emerentus Gyldenkronen. I går aftes var det dog nær gået galt. Baronen kørte løbsk med en heste- og hunderej H.C. Andersen i Landau. Jeg hører, de er fra Silkeborg. Men det var et sandt mirakel. Ikke en eneste af os kom det mindste til skade. Men hvad er det, jeg hører? Vilhelmsborg er baseret på landbrug og på heste som trækkraft. Derfor vil vi nu skildre arbejdet og redskaberne fra over 1850 til 1900. Den vigtigste begivenhed er høsten. Høstfolkene har her selv taget en havremark med, som lægges ud, så vi kan starte fra begyndelsen. Landbruget er inde i en rivende udvikling. Redskaber forbedres, nye kommer til. Det er den gamle og tunge hjulplov. Det er algevognen. Svenskhaven. Kultivatoren. Trætrumlen, såmaskinen samt aflæggeren. Kalene har skåret stråene, og pigerne krættet dem sammen. Næen er sat to og to i traver. Når kornet er modnet, forkes det op på vognen under opsyn af forvalteren. Ove Gyldenkronen med frue køres til festen omkring majstangen, så han personligt kan byde velkommen. Midt under festen lyder råbet brænd, brænd, brænd. Avlsbygningerne står i lysen. Thank you.
Avlsbygningerne brænder ned, men hovedbygningen reddes. Gyldenkrone får travlt. Dagen efter sendes bud efter en arkitekt helt fra Kiel. I løbet af 2 år er de avlsbygninger rejst, som vi bruger den dag i dag. Nu er vi i vort eget århundrede. Den sidste gyldenkrone har forladt Vilhelmsborg i 1923. En forårsdag i 1940. Det store arbejdshold skal fotograferes midt inde på gårdspladsen. Forpagteren på Vosnes gård, Lars N.C. Hvid, har købt Vilhelmsborg. En bonde afløser en baron. Datoen er den 9. april. Den dag kom der ubudne gæster. Tyske soldater og heste rykker ind på Vilhelmsborg. Men den 5. maj 1945 er krigen slut. Slut var også tiden for hestene i landbruget. Slagteren kommer på besøg. Pengene for hestene går til køb af de moderne traktorer. Aarhus Kommune har købt Vilhelmsborg i 1973. Denne mand med sin familie og hund rykker ind på hovedbygningen. De skal passe på stedet i et par år. Det bliver til 17. Årene går. Landsorganisationerne inden for hesteavl og sport finder sammen med Aarhus Rideklub og Aarhus Kommune. Planerne tager form. Men mange forhindringer skal overvindes. Nu symboliserer